Hej Lars, folkens. Velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er Mr. Forsing, og whoop fucking whoop. Nu skal vi i gang med onsdags vlog. Formiddagen. Jeg går stille og roligt sådan, og simpelthen pakker, fordi jeg skal over til det her NLP og har taget en meget drastisk beslutning. Fordi som det er, så skal vi jo faktisk først være der kl. 19 her i aften. Og det tager 5 timer for mig at komme derover. Men vi er simpelthen 5 mennesker i bilen til Farum. Så jeg skal køre med Markus HD, Armin, Lasse med hatten, ristet toast og så mig. Så det vil sige, at vi er 5 i en lille bil. Og så tænker jeg lidt, wow, så er der måske ikke så meget plads til computer og sådan. Så derfor har jeg simpelthen valgt kun at tage min bærbar med. Det er en kæmpe bil, der er meget. Fuck, den er kold, mand! Iskold. Hey, så nåede jeg simpelthen til gamerhuset, og jeg har simpelthen fået lov til at parkere min bil her, og så kommer Markus Hån simpelthen og samler mig op, hvor vi så skal videre og samle Armin op, og så Lasse med hatten og ristet toast. Det bliver 5 i bilen. Det bliver meget socialt. Men ja, der er ikke så meget her. Mark, han er blevet lidt forsinket, så jeg skal nok lige sidde her en halv time cirka. Fordi gamerhusdrengene, de er sådan set allerede taget afsted. Dog så ligger Forlum hjemme med feber, og han vil helst ikke væk eller forstyrre, hvis nu han ligger og har det dårligt i hvert fald. Så jeg sidder bare her i min bil forever alone og hører noget musik og slapper lidt af, så det er super. Men ja, der kommer nok en klip senere. Nu ser jeg. Det kunne Mark fandme være her. Jeg kan sgu ikke gøre for, at der er poppet en bil af Randers. Ja, der er en myldertid i Randers. Det er store problemer. Men nu henter vi Armin, vi er der om en eller anden time. Nej, vi kommer pisse meget for sent, men det går nok. Vi har olie på bilen, det er det vigtigste. Jeps, så kunne jeg simpelthen være her igen, og det er søndag aften, den 21. december, jeg er kommet hjem fra NLPA, og hold da helt kæft, det er altså godt arrangeret, det er altså godt nok, selvom jeg er pisse træt af det lagen, der ligger allerlængst væk, men det er faktisk det lagen, som jeg synes allermest om faktisk, fordi vi bliver forkælet. Men i hvert fald, det er altid fedt at være ude og møde folk, det er så fedt. Der var endda nogen helt fra Type Rønne, der faktisk har længere end jeg har som gæster til det her lag. Det er virkelig fedt netværk med alle de her forskellige mennesker. Og nogle af til grundstammerne i Mace også, de dukker også op. Faktisk Jesper Holger og Martin, der så bestyrer os, guider os. De var ude at hilse på, og altid fedt at møde dem. Altid. Og vi fik skrevet nogle autografer, og vi fik spist rigtig mange peberne, wow.
Og ja, det eneste, der sådan lidt ikke skete, det var, at jeg ikke fik optaget ret meget. Og det var simpelthen fordi, at jeg havde ikke sådan nogle idéer til noget fedt, jeg kunne lave. Og jeg fandt det utroligt, altså der var utrolig mange nye hoveder, og så stadigvæk hoveder, man ikke sådan har set før. Så jeg, der var virkelig mange akavet moments, og jeg hader akavet. Det gør jeg virkelig, så derfor du er værd med at filme af de her ting. Jeg var også, jeg kunne godt indrømme, at jeg har været rimelig smadret den her weekend. Det er nok også derfor. De andre highlights, hvor der har været sket en masse, der har jeg altid været sådan hyper og totalt ligeglad med, om det er akavet. Men det har altså, det har altså ikke været, været tilfældet, så derfor der har jeg simpelthen valgt at lægge det, den her highlight-ting i vloggen. Og så fordi den udkommer juleaften. Det er jo juleaften i dag, som du sidder og ser den her. Yes! Så glæder vi jul. Men i hvert fald. Det er ikke fordi, at der sker så meget mere faktisk i den her periode af onsdagsvloggen. Det er søndag aften nu. Det er mandag aften i morgen, så skal jeg til at arbejde. Og lige nu sidder jeg og koordinerer med Drastrup og Brian, vores projekt, som vi har været ude at filme. Det er vi sådan set ved at lægge noget hånd på her. Er klar til at gå i luften. Så det var super. Så der er lige en arbejdsdag i morgen, og så kan jeg simpelthen holde juleferie her til den 4. januar. Så det bliver møghamrende. Okay, onsdagsvlog, hvad fanden var det nu, jeg vil sige? Altså, det er onsdag, og jeg har ferie. Ja, det er rigtigt. What the fuck? Det kan ikke passe, at det allerede nu. Det er jo juleaften! Yes, folkens, så blev det simpelthen juleaften, og lad mig allerede nu sige, at jeg håber virkelig, at du og din familie får en fantastisk juleaften. Det her, det var sådan set, hvad vloggen den sådan kunne bringe, og det er jo bare fedt nok, at juleaften falder på en onsdag, fordi så kunne jeg jo så, uden at skulle lave nogle videoer som siden af, så kunne jeg faktisk bare ønske glæde jul herfra, så jeg håber selvfølgelig, at folk de ser det her. Men i hvert fald, været genialt. En genial uge. Har fået en genial start på ferien med livestreams og det hele. Så det er super. Nu skal jeg bare lige have rullet lidt op, og så skal jeg køre hele vejen hen, hvor jeg skal holde jul, og så skal jeg bare have en skigod aften, og så ved jeg ikke, hvad der sker i morgen. Det finder jeg ud af. Men må ikke det indebære noget køkken eller et eller andet. Det skulle ikke komme bag på mig. I hvert fald tusind tak, fordi du så med, og jeg håber virkelig, at du får en fantastisk dag. Så indtil næste gang, folkens. Hej hej.